Hej, mit navn er Søren, og jeg kommer fra Napoleon. I dag skal jeg fortælle omkring vores Rogue 425. De 425, det står for, at grillarealet det er 425 kvadrattommer stort. Og en grill som den her, det er svaret til en grill til en familie fra 2 til 5, ja helt op til 6 personer, det kan den sagtens levere mad til. Og den her grill er en super nem grill at samle. Jeg plejer at sige, at den består af 8 dele, og selve grillhovedet her, det hele det kommer jo samlet, og så skal man egentlig bare samle undervognen og placere den her deroppe i. Og har man lidt snille, så har man samlet sådan en her på en lille time. Så en super nem grill lige at gå til. Der følger 22-1 skruer med, så det er rigtig nemt. Hvis man synes, at en grill den ikke må fylde for meget på terrassen, så har man mulighed for at slå begge sidebordene ned. Eller hvis man fx lige bor i en lejlighed, og man kun har begrænset plads på en altan. Grillen har 3 brændere, og det gør, at man har rigtig god mulighed for at grille indirekte grilling. Det vil sige, at jeg slukker for brænderen i midten, og så tænder jeg for de 2 yderste, og så placerer jeg en steg eller et større stykke kød herinde, hvor så luften kan cirkulere rundt omkring kødet. Og hvis jeg gerne vil grille direkte, så tænder jeg bare for alle 3 brændere. Generelt er Napoleons grill jo kendt for at blive rigtig godt varme, så 3 brændere på sådan en grill her, det passer helt perfekt. Så har jeg en varmehylde heroppe, og varmehylden her er emaljeret, det gør, at den er ret nem at vedligeholde og godt modstandsdygtig over for rust. Så har jeg støbejernsrist i grillen, og støbejern har jo den fordel, at det tiltrækker rigtig meget varme, og det gør, at man kan lave lækre stegestreger på sine bøffer. Man har så også mulighed for at vende den om, og når man vender den om, så er der sådan nogle render heri, og hvis jeg har en steg liggende her, så vil fedtet løbe ud her, og det vil ligge og boble, og der vil komme lidt duft fra kødet og fra saftet, som også er med til at give en lækker grillsmag. Og det løber helt herud fedtet, før det løber af. Så den kan altså bare lige blive vendt. Støbejern skal man så lige være opmærksom omkring vedligeholdelse af støbejern, for støbejern det skal vedligeholdes, ellers så ruster det. Men det kan man se inde på vores hjemmeside, der har vi lavet lidt video omkring, hvordan man vedligeholder det. Ellers så læs i manualen. Så har vi searplates, og searplatesen her de er lavet i det, der hedder 304-stål, som er en rigtig god legering til at lave grill på. Og der er hele 5 års garanti på dem her mod gennemtæring af rust. Fjerner jeg lige den næste her, så vil man også kan se, at der ligger brænderør hernede, dem er der selvfølgelig 3 af. Og de skal vedligeholde cirka hver halv år. Man lige skruer skruen ud her, træk den ud, ellers læs i manualen. Og der er der hele 10 års garanti mod gennemtæring af rust på dem. Ellers er Rogue'en på den måde, den er designet på, den måde, den er lavet på, lavet som en rigtig moderne grill skal være. Hvis jeg kigger ned i skabet her, så har jeg plads til at have en gasflaske stående hernede. Vi anbefaler dog ikke, at man har gasflasken stående herinde, når man griller. Her kan I se, at jeg har trukket slangen bagud, og sætter jeg flasken over bagved. Det er faktisk det, vi anbefaler. Så kan man skubbe grillen op imod flasken, og så kan man åbne låget, uden den rammer væggen på huset. Så det var lige skabet. Hvis du har lyst til at kigge mere på sådan en Rogue her, så kan du se lige herunder, på linket herunder, hvor kan du se, hvor du kan finde vores forhandlere af Rogue 425. Du kan også gå ind på vores hjemmeside på backyardliving.dk og læse meget mere omkring Rogue'en. Og du kan selvfølgelig også tilkøbe rotisserie og betræk osv. til den her grill. Rigtig god fornøjelse.